Jeg ved, at der er terrorister dernede, og det er meget slemt for de fattige, fordi de bliver slået ihjel. Og at Danmark de har deltaget i krigen. Jeg ved, at Danmark har deltaget i Irakkrigen, og at det var noget med nogle terrorister og nogle kemiske våben, og det var de fattige, det gik ud over, og mange civile, det gik ud over. Jeg ved, at det har noget med nogle terrorister at gøre, og at der er noget med noget kemisk våben i, og så ved jeg, at Danmark har deltaget. Jeg vil skyde på omkring måske nogle 100 millioner. Jeg kan ikke lige sætte et tal på, hvor mange penge jeg tror, Danmark brugte, men jeg tror, at de brugte lidt for mange i forhold til, at det ikke rigtig var deres kamp at kæmpe. Jeg vil skyde på mellem 70 og 100 millioner cirka. Jeg ved, at i hvert fald Danmark, og så også USA har deltaget. Jeg ved, at Irak nok i hvert fald deltog, og så Danmark og USA måske også, tror jeg. Jeg ved, at Danmark har deltaget, men ellers så, nej. Jeg ved, Nej, jeg ved ikke, om det har ændret dagligdagen, men det må det jo have gjort, siden Danmark trak sine tropper ud. Jeg ved ikke, om krigen den ændrede Iraks dagligdag, men jeg kunne forestille mig, at det stadigvæk er svært for de fattige, og at siden ikke ret længe siden, at måske stadigvæk kan ses på Irak, at der har været en krig, hvor der er blevet brugt kemiske våben. jeg ved, at før i tiden, der var der meget styr på det, og nu er der meget uro dernede og meget terror.